Når man studerer, så er det sgu også vigtigt at have noget fritid og hygge sig med sin læsegruppe. Vi læste op til nogle eksamener, og det er hyggeligt. Nu er det grilltid. Ja. Dr. Thomsen. Altså gå til fredagsbar. Hvilken fredagsbar? Ja, gå ind og kigge på dem alle sammen. Det er ret, vi sammen. Man skal bare sørge for at følge med. Ja, det er meget vigtigt. Tip! Det er røv. Pals! Kan vi få et godt tip? Ja, hvis der er en pølse over, så tag den. Torbjørn! Ej, hvad fedt! Torbjørn! Godt tip! Er vi i gang? Ja! Et godt tip, det er at finde nogen, du kan rigtig godt sammen med, både socialt. Find nogen, du kan læse med, og nogen, du gør det sjovt med. Så Jo University, hashtag AU, ja. Hashtag Friday. Og lave lektier på en café nogle gange, man kan få en god kop kaffe. Latte. Så kommer man også lidt ud, og så har man faktisk halv overspringshandling, halv hard work. Man skal huske at hvile sig. Man skal huske at få de 8 timer søvn om natten, så man er frisk og velud. Party! Party! Lad være.